Yes. Jeg vil føre bevis for, at logaritmen til a opløftet i ende er lige med n gange logaritmen til a. Og så har jeg to regler, jeg vil skrive op. Det første, det er regel, eller definitionen på en logaritme, som er a, er lige med 10 opløftet til logaritmen til a. Og den anden regneregel, jeg har, det er potensregneregel, som siger, at a opløftet i ende er lige med a opløftet i n gange n. Det er de to regler, jeg vil bruge, og så vil jeg opsætte mine to definitioner for at løse det her. Og altså udgangspunkt i a opløftet i n er lige med. Først så vil jeg sætte a opløftet i n ind på a's plads, som følger her. Så jeg siger 10 opløftet til logaritmen til a opløftet i n. Og den næste definition, jeg vil lave, der vil jeg tage udgangspunkt, hvor a er lige med a her. Så jeg siger først, at a er lige med a, så det sætter jeg ind her i parentes 10 opløftet til logaritmen til a. Og så bagefter opløfter jeg det til n, så jeg får det her. Yes. Og i og med, at venstre siden på de to definitioner er lige med hinanden, og højre siden vil også være lige med hinanden, så jeg får, at 10 opløftet til logaritmen til a opløftet i ende må være lige med 10 parentes 10 opløftet til logaritmen til a opløftet til n. Og så ud fra min potensregneregel her, kan jeg så se at roden a her må være 10, og n her det må være logaritmen til a, og n her det må så være m. Og så jeg kan sætte den over på den anden form her, jeg har stået ved siden af på højre side af lighedstegnsreglen. Så det her, det bliver til, at højre siden er den samme, så jeg får 10 opløftet til logaritmen til a i ende. Nu er jeg lige med 10 opløftet til logaritmen til a gange med n. Og fordi at rødderne er den samme, og eksponenten er også den samme her, da de er lige med hinanden, så jeg tager og fjerner rødderne, så jeg får, at logaritmen til a opløftet i ende er lige med n gange logaritmen til a. Og det var det, jeg vil bevise, som står oppe øverst. Så det bliver en ved at sige, at det er bevist.